Dette er blot en kort lille infovideo. Adventskalenderen kommer op senere her i dag, når det sidste lige er på plads. Men det kommer til at fungere på den her måde, at i dag så kommer der et lille mysterie, som man kan gætte med, hvem der har gjort det. Og gætter man dem, der gætter det, bliver trukket lod. Vi har sådan et trukket lodsystem og en spand pebernødder i næste uge, hvor afsløringen også kommer. Den tredje advent kommer der så et nyt mysterie, som selvfølgelig bliver afsløret her den fjerde advent. Men det var så bare en lille kort info-video. Glæd jer og se med.